Den er så klam, at den er god. Ah! What's in that? Okay, da jeg bad dig om at købe mærkeligt slik, så var det ikke det her, jeg mente. Nej, glem hvad jeg sagde. Ja. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er jeg sammen med Rebecca, min lille søster, og Helena, min lille søster. Og vi skal smage på en hel masse slik. Er det ikke rigtigt, Bene? Så kan jeg få en græskar. En græskar. Et græskar. Ja, en græskar lig. Okay, det ser vi på. Nå, og så har vi de her kort, hvor vi skal rangliste alt det slik, som min mor hun giver os. 3, det er dårligt. 2, det er midt imellem. Og 1, det er godt. Og stjerne, det er fantastisk. Og jeg tænker, at vi skal gå i gang. Vi kører. Vi kører nu. Luk øjnene. Har du lukket øjenbenene? Ja. Godt. Du må gerne åbne den. Øj. Nami nam. Ja, okay. Så tærer den allerede. Okay, lad mig se. Den ser ud til at være sur. Ja, det er godt. Og så ser det ud til, at der sådan er sådan... Creme. Altså, jeg tror ikke, at det her bliver noget godt for mig. Jeg giver den en 2'er. Du skal jo bare smage på den, ven. Nå ja. Men det er, hvad jeg gætter på. Jeg gætter på en 2'er. Okay. Hvad gætter du på? Det dufter af cola. Stjerne. Jeg tror, den er helt fantastisk. Okay, vi smager. Ikke dårligt, men heller ikke godt. Mega god. Helt god. Helt god. Klar etter. Etter. Der giver jeg sammen. Klar til næste? Ja. Okay, hvad så fortæller mig, at det ikke er blomkål? Det dufter. Altså, det er nok svært at gætte på, hvad det er, når vi har lukket øjnene. Jeg giver en 3'er. Hvad med 3'er? Jeg giver den en klar stjerne. Jeg giver den klart en 3'er. Altså, vi har jo ikke smagt den, det er vores gæt. Nu skal vi smage. Er det ikke noget? Nej. Hvad? Peber, jeg troede, det var en snydlort. Nå, hvad er det? Så skum på bunden. Derfor den skummer. Okay, jeg giver den her en stjerne. Ja, og jeg har ikke engang smagt den. Jeg måske giver den en 1'er. Så smager vi. Okay. Så meget stjerne. Ja, så meget. Jeg elsker kombinationen af skum Ja. og chokolade. Altså, helt klart en stjerne. Det minder mig om skumfiduser og chokolade. Det smager godt. Spis det hele, ven. Den er også lille. Den er. Okay, det er det bedste indtil videre. Ja, det er Stjerne. Nej, det er den der. Nej, den her er bedre. Ja, den der. What in the... What is this? Det ligner marum eller sådan noget. Nej, det ligner overhovedet ikke marum. Ja, den dufter ikke noget. Jo, det er sådan et citron. Meget lidt. Okay, jeg har ikke en lugtesans. Jeg tror, den smager af citron, og at det er en etter. Etter. Ja, måske en 1'er. Ja, en 1'er. Så smager vi. Au. Så smager vi. Okay. Den er faktisk stærk. Ja. Det er ikke en etter, det er en 3'er. Den smager egentlig ikke så godt. Det smager så dårligt, at jeg spiser den. Det smager så dårligt, at jeg har lyst til at spise den hele. Og det har jeg også gjort. Okay, den er forfærdelig. Og god. Så er det jo midt imellem.
Nej, den er så forfærdelig, at den bliver god. Det er det, der er det fede ved den. Det havde jeg aldrig troet, jeg skulle sige med en gul bønne. What in the... Okay, da jeg bad dig om at købe mærkeligt slik, så var det ikke det her, jeg mente. Nå, men det er til gengæld. Okay, hvad er det? Jeg giver den her en klart en 2'er, selvom jeg ikke har smagt på den. Jeg tror faktisk, det er en stjerne. Jeg tror ikke, den er så god. Jeg tror, den er så god, fordi det ligner sådan noget pulver. Jeg kan ikke smage noget. Hvordan bruger man den her? What? Hvad gør man? Skal man tage noget af? Du skal ikke bide det. Du skal ikke bide det over. Vi kan ikke få noget op. Hvad er det her? Jeg kan ikke få noget ud af den. Altså noget af det, vi skal suge. Enten er det mig, der ikke aner. Rebecca, hvordan åbner man den her? Hvordan suger man? Jamen... Er der plastik for eller sådan noget? Altså, jeg ved det ikke. Måske det er andet. Ah, jeg holder mig først stadig fast på en 2'er. Så er man fast på en 3'er. Ej, så skidt var den heller ikke. Nej. Du spiser først. Ej, du gør. Nej, du gør. Er det her salt eller sukker? Jeg er bange for det lakrids. Jeg er bange på det salt. For så får jeg saltchok, eller hvad det nu hedder. Jeg kan ikke lide det. Du kan ikke lide det. Altså, jeg gætter på en 2'er. Vi skal bare slikke på den sådan dårligt. Den er så klam, at den er god. Nej, glem hvad jeg sagde. Ja. Ikke en etter. Nej, jeg giver den 1000 i dårlig. 1000. Det ligner bubblegum. Nej. Det ligner bubblegum. Er det ikke noget med bid altid stærkt? Nå, jeg vil gætte på, at den her, det er en etter. Det er mit gæt. Måske også mig. Nej, den var så. Jeg kan ikke lide den, mor. Hvad? Hvor smager ikke godt? Hvad? Okay. Nej. Godt. Hvad? Næste. Hvad er det her? Ananas. Altså, det her ligner vampyrtænder. Det ser meget sur ud. Og den her ser endnu mere sur ud, den. Fordi det der... Jeg tænker, vi skal kaste os ud i det. Nej, vi skal lige stemme. Jeg gætter på en stjerne. Også mig. Jeg tror, den er god. Ja, det tror jeg. Ja. Please. Vær sød, at jeg ikke tager fejl. Amen. Nej. Det er sur. Hvad er det for jobben? Den er sur. Den er så sur, det ødelægger smagen. Ja. Nej, sur. Prøv lige at tage et bid nu. Prøv at se, den er ikke sur. Bena, hvorfor tog du den søde? Så gav du mig den sure. Føj. Ej, helt dårlig var den ikke. What in the... Okay, jeg kan... Hvad er det?
Jeg tror bedre, du kan lide den der bene. Ej, må jeg få den der? Jamen, så får jeg den her. Nej, jeg får den. Okay, så får jeg... den. Så får jeg den her. Er det her ikke sådan en, hvor man skal smage på begge sider? Du smager den simpelthen først. Og det er kaffe. Nej, vi har glemt at stemme. Jeg stemmer på en 2'er. Du ved godt, det her det er lakrids. Det smager som kaffe og kakao. Den går ud ved. Den smag, den er meget dårligere. I love it. Ikke spise en. Mm. Den er god. Etter. Alt for dårligt. Etter. Alt for dårligt. Yes! Bubble-tyggegummi. Du ved godt, det er flydende. Jeg stemmer på en. Ja, okay, det er sådan noget flydende bobbeltyggegummi. Jeg aner ikke, hvad det er, men okay, det er det. Okay, den er ret god. Er det bare helt normalt bobbeltyggegummi på en tube? Eller er det sådan flydende? Ja, altså, jeg har ikke engang fået den op. Et træk. Okay. Okay. Ja, det føles meget som tyggegummi. Mm. Mm. Ja. Det smager godt. Du smager først. Det er karamel i lakrids. Den er der. Okay. Jeg smager med glæde. Er det lakrids? Nej. Det smager. Hvad smager næben? Karamel. Er du sikker, men? Ja. Den lugter af lakrids. Det er det ikke. Det er det ikke. Nej. Smag. Mm. Hvad er det? Tak fordi I så med alle sammen. Husk at like og subscribe, hvis I gerne vil se mere af det her. Og abonner og smid en kommentar. Og så ses vi i næste video.